Hallo. Det her er min første video. Det er rigtigt jeg ved ikke hvad jeg skal sige. Men det kan godt være lidt stille og sådan noget. Det er kun fordi det er første gang. Men tiden bliver bedre og bedre og ja. Men vores første mål er at skaffe noget træ, bygge et hus og sådan noget, få en seng. Vent. Ja, tænkte nok. Kan vi skaffe noget uld? Så hugger vi lige det her færdigt, og så finder vi ulden til en seng. Jeg tænker, jeg gerne vil sove i dobbeltseng. Sniger sig ind på den. Sniger sig ind. Angreb. Får. Det passer lige, der er nok til 2. Men det her kan vi vel kalde for hvad skal vi egentlig kalde det her for? Minecraft første video. Og hvis så tænker, hey, hvad er det for en person, der sidder og spiller nu? Så er det Frederik på 12 år. Ja, lige præcis. Kan man ikke et eller andet? Så kan jeg kun få video. Ja. Kan vi okay. Først skal vi i hvert fald finde ud af, hvor vi bor henne. Lige 2 sekunder. 2 sekunder. Hallo. Okay, det var godt. Det var bare lige noget. Ja, okay, så. Skal vi tjekke, om der var ordentligt lyd på. Nej. Et æble. Det minder mig om noget andet. Så. Okay, det var det. Så finder vi lige, jeg hugger lige noget mere træ og sådan noget. Men vi finder lige et sted at bo. Hvad får man ud af dem?
Det smider bare der. Vi skal også have skaffet noget mad. Nu må jeg lige tage nogle seeds med. Det kommer til at tage lidt lang tid det her. Uden et sværd. Så kan vi lige få slagtet nogle køer. Vi skal også lige have noget sten og sådan noget. Også en af grundene til at jeg er så stille, det er at jeg sidder bare og forventer hele tiden at min mor og far kommer løbende ind på mit værelse og siger, du skal slukke nu. Min mor, hun er gravid. Ja. Hun skal føde hun er termin i morgen, den 10. februar. Så jeg forventer bare at de kommer ind og råber, din mor skal føde. Din mor skal føde. Hallo? Skal vi camp? Skal vi slås? Bare giv los. Kom der. Come on. Får vi også efterhånden noget godt mad. Mad. Skal det være her den første gang jeg lige sætter noget musik på. Ja, så kan I bare nyde den. Bagholdsangreb. Bagholdsangreb. Det er ikke mig, ko. Jeg er bare din mor. Op og slå. Skyd. Skulle jeg have sagt. Til at sagt. Hvor de vil sige hop og skyde. Nu er det egentlig lidt spændende, om der faktisk kommer lyd på den her gang. Jeg har prøvet før. Der kom bare ikke lyd på. Og uden lyd er det ikke så interessant. Det er tacosen.